Ude. Ja. Bare et øjeblik, Jan. Du må ikke hive endnu. Vi skal op til midnat. Hvad er det, der sker, når han hiver der? Nu stopper simpelthen signalet fra DR ud til den analoge sendenet. Men det rigtig spændende, det er faktisk i morgen kl. 6, når det digitale går i gang. Det bliver meget spændende for os. Og der starter vi med DR Ramasjang, som er en kanal for børn. Og nu er der sådan næsten 30 sekunder. Og så vil det altså gå sådan for jer, der kun har analog derhjemme, så kan I ikke se os mere. Men fortvivl ikke, fordi så i morgen så er der åbent på, DR, eller tv-forhandlere, radioforhandlere, så kan I nå at købe det, der skal til. Og det kan også godt være, der bare lige skal justeres på kanalerne, I skal søge dem igen. Men Ole, er du klar? Det er ved at være. Det er spændende. Jan, er du dernede? Vink lige med hånden, så vi kan se dig. Vink lige en gang, fordi om et øjeblik, så skriver vi faktisk historie. Nu tæller vi ned. 7. Godnat, og tak for i aften. Vi ses i den digitale sendeflade. 3, 2, 1. Farvel, analog.